sexy back. Hej, og velkommen til mig, Simons første rejlighedsplay. Lige jeg går tilbage, spænd sikkerhedsselene, sørg for at klapbordene op. Sørg for at have der briller, og klapbordene skal være oppe, og så siger vi hej. Hej. Hvad så er vi... Hej, den skal dø, den der. Dø! Oh, oh, shit. Der er lags. Der er lags. Ja. Dø, ja. Goddammit. Nå, men så vi prøver... Oh, fuck, okay. Altså, hos mig er de allerede døde. Er de der? What the fuck? Nej, slet ikke. Ja, det ser meget fedt. Nå. Jeg har 7 liv tilbage. Det var fedt, du startede med at dø, hva'? Oh yeah. Nå, men så må vi prøve at sige før. Det der er vores første trejlighedsplay. Ja. Og vi prøver. Ja. At give den gas med det. Yes. Vi håber på, at I vil kunne lide den. Og hvis ikke, så skal I som altid skrive i kommentarboksen below. Beneath me, underneath me. Beneath you? What the fuck is that? Vi hugger samme træ. And why the hell is he lagging like shit? What the fuck? Just jump in some tree. Oh shit. Der er noget ret seriøst lag. You don't say so. I do say so. Ja, der kommer ikke noget ud af de her træer, kan jeg se her. Du står stille. Hvad fanden? Nå, nu kom. Nu sker der noget. Oh shit. damn. De bliver ved. Houston, we have a problem. What the fuck is going on? Det er, hvad man kalder lag. Siger du ikke? Det gør jeg faktisk. Min træ gider slet ikke gå i stykket. Så er det han her. Ja, og Christian, han er så en pige. han failede lidt i... Da han skulle til at lave sin... Det var fordi, jeg sad og larmede med de der lyde, der kom... Ja. Det... Kan det være, du skal skrive din kode der? Jeg kan prøve at gå ud. Jeg prøver. 2 sekunder. Godt, min dreng. No. Aww. What the fuck is going on in? Lækker jeg stadig ved dig? Der er så Bonnie. Du er sådan rimelig godt med herinde. Slap af derude, mand. Det blæser. Det blæser helt vildt. Det er fucking koldt derinde, mand. Sindssygt. Vi sidder begge to med dyner på, for at se om vi kan få varmen, men det står stadig ikke så godt. Min tæer er ved at fryse af, mand. Åh, det er koldt. Dude. Prøv at lægge mærke til solen. Er der nogen sol? Er det allerede blevet nat? Ja. Oh damn. Tak. We have to watch out now. Christian, vi har et problem igen. Oh, der springer hos hende ud af mig. Hey, oh shit, se hun er skov. Oh nej, det sagde hun bare ikke. No, she didn't. Oh god, I'm dying. Oh god, I'm dying. Oh fuck, I'm dying. Hvor er det dårligt til at dreje. Fuck you. Fuck you, Steve. You suck. You're like Jesse Cox, man. Oh shit. God, hold on. Wow! Lækker pretty big time lige her. Det kan jeg godt se, du gør. Det er bare det, jeg siger, altså. Det er bare ligner sådan en brødrest, eller prøver... Hey, vi skal have et hold. Blå hold, go. Okay, blå hold. Yeah. Nu kommer der zombier. Fuck no. Yes, yo. Where are they? Somewhere. Jeg kan høre dem. De kommer. Der kommer en op på trappen. Eller, trappen, bjerget. Op på trappen. Der kommer en op på trappen, som vi ikke har. Ja, det her, den her. Jeg tager den. Sådan. Der kommer noget der. Oh, shit. Yes, vi spiser dig. Ej, de lægger mig. Ej, den teleporterer sig. Nej, jeg tror bare, det lægger. Jeg er død. Det er noget nice lag, vi har der. Seriøst, det var da fuldstændig sindssygt meget. Nu dør jeg. Jeg dør også nu. Du er live igen. Ja. Son of a bitch.
Det var da også virkelig sindssygt, som det bare lige pludselig blev... Yeah. We have to go. Hvorfor snakker vi engelsk? Kig lade være. Jamen, ikke alle i vores subs kan engelsk, tror jeg. Endnu. Yes. Ej, fuck. Lad os på, man. Var det sindssygt, når det bare lige blev nat med det samme. Så spiser jeg chips. Skam. Trist spis. Hvor? Trist spiser. Mm. Og jeg fik et critical hit på 8. Og ja. Og ja, man. Og ja. Væk. Au. Au. Gå nu væk. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke dø. Nej. Jeg kan godt lide, der står de der gravsten der. Ja, det er også noget. Oh shit. Der kommer en mere. Nu skal han dø. Kom her. Kom her. Ej, det er lækker. Jeg kan ikke mærke mine hænder. Ja. Hygger du dig? Ja, I'm trying. Good man, good. Ah, shit. Der var ekstra liv der. Fuck. Ah, i. Var rigtig skrøtning. Gå væk. Wow. Wow. Spasøje. Må jeg ikke godt spise dig, den øje, den? Nej, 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 nej. Lad være. Jeg vil ikke, jeg dør. Ja. Må det også godt blive sol? Eller dag? Bliv sol. Må det godt blive sol? Lad da blive sol. Der er mere sølv og guld her, eller bare sølv? Nej, det er jern. Var det ikke sølv? Var det nej, ikke sølv? Det er jern. What the fuck? Hvor er sgu da mærkeligt med? Jern ser altså også sådan nu. Det ender med, at vores efterskole falder sammen jo. På grund af plæsken. Ja. Yeah. Oh shit! How did you come there? Jeg lavede et telepæk. Tic-tac, tic-tac, ikke? Jeg havde telekinesiske evner. Nej. Nej. I'm killing him. Yeah, right. Jeg kan ikke engang se, at du bevæger dig. Kan han ikke få lov at skade mig nu? Han dør nu. Fuck yeah. Altså, hvilken en af os får ham? Fordi jeg står... Okay, jeg er død. Serious? Mhm. Så har jeg også set ham nu. What? Kan de teleportere sig, eller hvad sker der? Nej, det er mig. Det er lag, hedder det. Jamen, det er sgu da. Fordi der kommer sådan en mærkelig lyd hver gang, at de forsvinder. Det er jo de der stjerner, der falder ned fra himlen. Er der sådan nogen? Det er også. Ja, det er det der giver mana. Mana. Skal lige til at sige mana. Hvad er det? Jeg mener... Lander de tæt på os? Jeg kan nemlig ikke se dem falde ned. Jeg kan se dem derovre. Nå. Kom her. Så. Da, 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 da. Vi burde overveje at bygge et hus. Ja, det lyder som en meget god idé, faktisk. Det er den bedste let's play, vi nogensinde har lavet, altså. Dør bare mit samme, mand. Ja, præcis. Det er det fedeste. Velkommen til vores montage, hvor vi dør hele tiden. Hvor skal vi bygge hen? Hvor gør man så med? Vi kan bygge det her. Ja. Så behøver vi ikke at bygge vægge. Det er også meget. Kommer der vand, og det er væk. Vi er døde. Nu er du for hård mod dig selv. Sådan. Så bygger vi et hus. Åh kæft, det er flot. Det. Så, nu er mit hus færdigt. Jeg vinder! Who is it?
Hvorfor kan jeg ikke åbne det? Fordi du bruger en pickaxe. Nå ja, det er fuck. Jeg skulle da bruge min øks. Nice one, mate. Skal vi gøre ligesom vi gjorde i den gamle server? Hvad gjorde vi der? Der var vi bygget ned i jorden. Huset. Det kan jeg finde. Jo. Det var pissegodt, når man kan huske. Det var flot. Mm. Og det hed Hanne. Med fire i'er. Hvad? Hanne med fire i'er. Ja. Jeg tror du er udenfor det blæst. Kan bare høre. Hvad laver du? Jeg drikker. Hvorfor miner du sådan? Vi er ikke lige kan styre ham. Lidt nu. Du fjerner vores flotte dødgulv, jo. You are goddamn right. Sådan der. Det er en etage. Henne hvor jeg er. Okay? Ja. Vi skal også så kan vi nemlig lige præcis hoppe op. Og så når vi får den der brud der, så... brud på flaske. Okay. Hvor langt skal vi fortsætte med den? Jamen, det skal jo sådan set være det samme jo. Det skal bare være sådan en væg hele vejen ned. Det kunne du godt have sagt noget før. Mr. Architect dude. Er det hårde arbejde spildt? Hey. Har du torches? Jeg har tre. Jeg har ikke set nogen. Og så flot på gulvet. Jeg kan stå her. Det er flot. Ikke her. Hvad skal vi ikke her? Herovre. Jammer. Very nice. Jeg styrer bare til det der med at lave huse. Det gør jeg. Mm-hmm. You don't say so, huh? I do. Fuck no. Zombie, kom ind. Hvorfor ødelægger du også døren? Det var ikke det, jeg ville. Jamen... Jeg ville... For helvede! Så står jeg bare og spiser ham lidt. Jamen, det er fint, ikke? Oh shit! Kom herop! Fuck! Hvordan... Der er jo fucking bitch! Hvordan? Det er det, jeg siger, de kan teleportere. Nej... Hvorfor? Hello? Oh, det er koldt! Hvordan? Der er flot mange gravsten der. De er souvenir. Man kan faktisk godt samle den op. Ja. Jeg smadrer lige vores bord. Nej. Jeg er god til sådan noget. Jeg tror, du skal have fat på en hammer først. Hvorfor? Nå. Det skulle du sige, bare det ikke. Jeg synes bare, at man plejer at skulle bruge hammer til... Kommer lige en torch der også? Ej, det er jo dejligt. Jamen, jeg er ved at gøre det flot. Jeg indretter. Det skal være fint. Alt muligt. Det er typisk dig. Ja, det er fedt nok, ja. Jeg skal være flot og fin. På samme tid. Skal vi fortsætte sådan hele vejen ned til lava og sådan noget? Jeg ved ikke lige, hvor langt ned vi skal vel, men det er vel begrænset. Det har den numse. God. Yeah! Nick, yes! Chest, yes! Average item level! Hvor står det henne? Sætters, ja! Let's stay! Quest. Yeah. What is that quest? Woo!
slagen til dækkerne. Woo! Yeah! Åh, svøm min skærm. Det er muligt, the end of time. Yeah! I'm ready to meet not the day. Og man kan lave transmogrification, så det vil sige, at hvis du har gear fra level 60, f.eks. Bloodfang, the fucking swag! Prøv at se, hvad jeg giver, hvilket gear jeg har liggende i min bank. Death Mantle gear. Det er det der, vi sker, hvor man sådan en skeletmaske bare... Ej, det mener du ikke.